skjult her. Ja. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. She saved me from tea. You gave så me to something. Så er vi tilbage, I skal. Når julen banker på, så er det ingen her raketvidenskab, og så er det fordi, den står for døren. Og her er vi delen fløjt med at blive en rigtig julehumør. Er det ikke rigtig, Henning? Jo, det er vi. Ja. Og i dag, surprise, har vi lidt lækkert med til jer fra julesokken. Et par bevingede ord, som vil give jer en fornemmelse af, hvad livet egentlig går ud på. Helge, vil du stikke på den af? I gavesokken. I julesokken, Helge. Ja. Det handler ikke om gaver, Helge. Nej, det var spændende. Jeg fandt sammen et stykke papir i julesokken. Så, Helge, lyt efter. The door to wisdom. Det hvad? The door. The door. The door to wisdom is knowing yourself. Og så ser jeg der helt sikkert nogen derude og tænker. Hvad? Det ved jeg ikke, hvad det betyder. Hvad siger hun? Kunne du ikke lige tage og forklare mig det? Jo, jeg vil godt forklare det. Både til Helge og alle jer derude, der ikke har fattet den ski af det hele. Det går op over, at klogskaben, den ligger inde i dig selv. For eksempel så ved jeg, at jeg ved noget. Jeg ved alt muligt. Jeg ved, at jeg har det. Jeg ved, at jeg kan. Jeg ved, at jeg er kloghed i mig selv. Når jeg så kigger på dig, Helge, så kan jeg da godt blive rigtig meget i tvivl, om du overhovedet ved, hvad du vil. Jeg ved da godt, hvad jeg vil. Ved du overhovedet, hvad? Har du overhovedet en mening om noget som helst? Jeg har da en mening om noget. Har du en mening om noget, du giver? Du har da aldrig oplevet, du overhovedet, at du har da aldrig sagt din mening om noget som helst. Nej, men jeg lige, hvad der også er plads til. Så Helge, hvad kan du lide, og hvad kan du i hvert fald ikke lide, Helge? Okay, hvis jeg lige skal starte med det sidste. Den der video, vi så i går aftes, den kan jeg ikke lide. Den der var så uhyggelig. Den, da vi sad med citronmunden? Ja, i går aftes, det var, hvor er det uhyggeligt. Hvor uhyggeligt. Det var videoen fra vores bryllup, Helge. Kan du sige glædelig jul? Glædelig jul. Det var da noget mærkeligt noget.